Danmark, det vilde guld, eller narkoens kaviar, som man også kalder kokain. I visse kredse, navnlig de velhavende i det nordlige København, er det lige så almindeligt at tage et snif kokain som at drikke en kop kaffe, har man fortalt mig, af et medlem af The Jet Set. Kokain er et meget farligt stof. Det ødelægger hjernen, kan føre til sindssyge og til død. Du sniffer kokain en gang imellem. Hvorfor gør du det? Det er naturligvis, fordi det er en stor fornøjelse. Og folk har deres forskellige fornøjelser. Der er en del mennesker, der har jeg hørt. Hver lørdag aften inviterer deres venner og naboer på små, lækre, hjemmelavede, veltillavede retter med dejlige vine til. Og så er der andre steder, hvor man morer sig bedre ved at sniffe en bane kokain. Det er det, man kalder forskellige forbrugsbehov. Men er du ikke bange for at blive afhængig af? Efter 10 forsøg i løbet af 10 år, så tror jeg ikke, chancen er så stor. Jeg synes, at dette afhængighedskompleks er noget forbandet hos. Jeg er overbevist om, at der er mange, der er dybt afhængige af deres lørdag aftens cognac. Der er mange, der er afhængige af deres morgenkaffe. Og du sidder jo selv der som en anden pusher dag ud og dag ind og får løn for at gøre folk mere og mere afhængige af en firkantet skærm. Jo, men jeg mener ikke, det kan føre til sindssyg og død, som kokain for eksempel kan, ifølge lægerne. Efter mine opfattelser er så på længere sigt langt farligere for folk, som hedder kokain. Selvfølgelig er der nogen, der vil misbruge det. Det er indlysende, der er altid nogen, der vil misbruge det. Men se på, hvor mange der misbruger vores nationaldrug, spiritus. Du sniffer kokain en gang imellem. Hvorfor gør du det? Det er naturligvis, fordi det er en stor fornøjelse.